så skal vi afsted. Endnu en begivenhedsrig fridag, på vej ud at stikke lidt af. Med min kollega, tog det fisk på bodega med sovepose og ligunderlag. 2 mand høj på en cykel på fortorvet, med en hvilesesring imod Mordor. Pearl necklace, hæfte det jeg går for. Tøserne vil have en clown, men ikke så sjov. Jeg forkæler min krop, for jeg vil være bob, så jeg kan blive for lækker til love. Klokken er stort ud og være fucked up, så jeg er sikker på noget til top. Jeg er så busy mig ind på caféen, når jeg surfer og researcher hele dagen. Prøv på at finde mig en dame, alt for store patter, jeg kan få lov at betale. Typen, der klapper mine hænder, når flyet det lander. Fuck, det var lækkert. Det var faktisk godt. Filmen i biografen sætter ild til cigaretten, mens jeg tanker på tanken. Din clown, din clown, din clown, det her er bare for sjov. Du tager det så alvorligt, jo. Din clown, din clown, din clown, kom så op med på vognen. Og lad nu mig overtage, for ellers ikke tog det fisk, så bliver det tog det lort. Meget tæt på at ødelægge det for mig nu. Kommer grundreglerne. Regel nummer 1. Ha' et fucking navn, de kan forstå. Kasper Christensen, det er internationalt. Kom nu i gang for helvede. Det tog det fisk, sådan er det. Jeg er ude for at finde mig en stripper, så jeg kan have en rød næse på, når jeg knipper. Fordi det freaker, de falder for det sexede blikker, fordi jeg siger, jeg har et bad på en halv meter. Står og pisser i bar, mens alle dine veninder sender SOS til mig for at komme til fest med mig. For jeg er spændt op fra top til tå, rullekrav med halsterklæde på fra Jack and Jones. Stop, jeg er så fucking hot, jeg har så mange penge, at det hele kunne være nok. Var du ikke taget et billede? Var du ikke taget et billede?